Jeg hedder Jonas, og jeg er scenograf på Kaptajn Utrolig, som spiller her på Vendsyssel Teater lige om lidt. Vi er i en abstrakt scenografi, og det er vi, fordi at det fantastiske ved den her forestilling er, at det er Jakob, vores skuespiller, der faktisk skaber alle rummene. Så det har været det vigtigste for os, at scenografien giver plads til det, og det er den form, som er interessant. Den her abstraktion har jeg prøvet at arbejde med, at kan være et billede på, sådan måske også sådan et symbolsk billede på vores hovedkarakter, ligesom psykiske tilstand, eller i hvert fald et pres på ham. Og det vil sige, at scenografien må faktisk ikke fortælle for meget, og så har vi helt klart en kæmpestor overraskelse på et tidspunkt, som jeg selvfølgelig ikke vil afsløre.